og får at vide, at man skal gøre noget, som man bliver meget forvirret og forundret over, at man skal gøre, og så får man ikke nogen grund til, at man skal gøre det. Fordi i det øjeblik, man løber ind i noget, der vækker en forundring, jamen så har man også brug for at få en forklaring. Og det fik jeg ikke. Jeg fik bare at vide, jamen sådan er det. Det skal du gøre. Jamen hvorfor? Og nej, det fik jeg ikke nogen forklaring på. Det er den korte version af historien. Og se, alle de ting, vi har siddet og talt om her, jamen det var jo det, den lærer skulle have fortalt mig. I stedet for bare at sige, at det skulle jeg altså. Nu har vi siddet og talt om nogle ting med, hvorfor skal man det? Skidpige. Du har ikke de store problemer med susekorter, vel? Det er ikke noget, du beskæftiger dig med. Nej, det er det ikke. Nej, men altså, det gør jeg. Og jeg havde altså brug for at få en begrundelse for det. Og det var sådan et typisk klassisk forudhold der var tale om. Og jeg kunne altså ikke forstå, hvorfor jeg ikke bare kunne gå fra subdominanten tilbage til min tonika. Når nu det faktisk var en tone, der indgik i to tonikaen, som var meloditonen. Jeg sagde, jamen ved at sætte den susakkord ind, hvorfor skal jeg sætte en susakkord ind der? Den skraber jo imod meloditonen. Og meloditonen var så lige præcis tersten. Så det vil sige, at den skrabede meget. At faktisk i stedet for at bruge tersten, så bruger jeg en tone, der ligger lige ved siden af. Og derved opstået står der en enorm spænding. Det kunne jeg godt nok ikke se, hvorfor jeg skulle. Og nu skal jeg så måske tilføje, at det var en musikundervisning, som var direkte rettet imod, at man selv skulle ud og undervise bagefter. Og det gør det da så endnu mere utilfredsstillende. Hvad nu, hvis jeg kom i den situation at stå på den anden side af skranken og stå med en elev, der stiller samme spørgsmål og siger, hvorfor skal jeg det? Og så måtte sige, jamen det ved jeg ikke, fordi den lærer, jeg havde i sin tid, han gad ikke at forklare mig det. Så det ved jeg ikke. Jeg har bare fået videre, det skal man. Og jeg synes også, det er mærkeligt. Det ville måske være en bedre situation, hvis jeg kunne sige, jamen jeg forstår dig godt, jeg har selv stået i nøjagtigt den samme forundring, men nu skal du høre, det er fordi jeg er sådan og sådan. Ikke skete det ikke bedre? På den måde skete, pige. Er det ikke det? Jo, det er det da vist. Ja, det er det. I det skete, pige. I hvor far hans lyder pludrer var og meldte sine susakkorder, som du er bedøvende ligeglad med, ikke? Selvom jeg tror faktisk godt, du kan lide The Who. Eller i hvert fald Tommy. Jeg synes, der er en tendens til, at du vimser omkring mig, når jeg hører Tommy. Men det er måske bare tilfældigt. Er det det, skete, eller kan du godt lide Tommy? Kan du godt lide Tommy, skete? Skete, pige. Men ja. Som sagt, det var den korte version af historien. Jeg synes ikke, der er grund til sådan at gå i detaljer med ligesom den polemik, vi kom ud i der. Og en langstrakt diskussion, hvor jeg prøvede at få en forklaring på det. Jeg kunne altså ikke hverken med al jævnens vold og magt, eller med alle mine bedste overtagelsesevner, trække en forklaring ud af den mand.
Det var bare, det skal du bare. Hallo, er det militæret det her, ikke hvor? Altså, så skal man kaste sig ned i en mudderpøl, bare fordi, at kommandanten siger det. Altså, jeg troede, det var en musiktime. Og musik er vel ikke sådan noget militaristisk noget, hvor man bare skal følge ordre. Musik skal vel helst give mening. Det er vel en del af det musikalske, at det giver mening. Er det ikke det? Men det skal de, der er fugle derude. Der er fugle derude, der kraver. Laver du lydeskidt? Nå, vil du ud og fange kraver? Det tror jeg, du skal holde dig fra. Fordi du er vist lidt for malig og for meget en ene kat. Og en lidt en forkælet og fed kat til, at du kan gøre. Har du ikke fed? Du har holdt den slanke linje. Du er så smuk, skat. Du er så smuk, ja, det er du. Du er så smuk, ja, det er du. Skat pige, du er så smuk. Ja, det er du det i hvert fald. Det ved jeg ikke, hvad der lavede det efters lyde før, skat. Det er en helt ny lyd. Det er sådan, har du aldrig sagt før. Lyden er, som om du prøvede at efterligne de fugle der. Lidt sjovt. Nå, nu er de væk. Det kunne du ikke lide. Eller også var du meget interesseret i at komme ud og få lov at fange dem. Det tror jeg altså, at du skal holde dig fra, skat. Skat, pige. Se, når man bruger et virkemiddel, og det er jo det, jeg ligesom prøver at slå fast hele tiden. Og specielt hvis det er de lidt mere specielle virkemidler, så det er jo meget vigtigt, at der er en grund til at gøre det. At gøre noget bare for at gøre det, det er nærmest det værste af alt. Der skal være en grund til, at man gør noget. Og en god grund. Og det skal jo altså først og fremmest give musikalsk mening. Frem for netop den der med ophørsudsalget i hver værktøjskassen. Altså, det er jo ikke anderledes end alt muligt andet. At hvis man skal bage en kage, ja okay, noget mel og mælk og sukker, det får man jo nok brug for, det kan man ikke rigtig undvære. Så har vi ligesom det basale. Men skal man så komme kanel i, eller skal man komme kardemomme i, eller skal den have noget kokos, eller hvad skal man gøre? Og ligesom bare begynde at vælte alt, hvad man har ned i den her dej, og sige, nu skal